Lille. Der er ikke nogen billeder at se nu, skat. Hvor er det der? Der er ikke nogen billede. Nej, der er ikke rigtig noget billede nu. Hvis man skærer 2 meter af, så er der kun 22. Tag en. Men er de ikke alt for lange? Så skal vi lade det være at rave ud på den her side. Ja, rave på den her side. Så når vi har plads til det, måske to gange på bagsiden, til hvor I skal rundt og stille det. Nå, vi starter her. Ja, den er I klar, ikke? I er simpelthen ved at være klar. Vi er klar herinde. Er I klar derinde? Skal du klar? Jeg tror, du skal bagom på det. Bagom derovre, altså. Vi skal løfte, vi skal løfte den vej ud her først. Og så vender vi rundt den vej, og sætter det ind. Jeg står herinde. Spørgsmålet er den der pæl, som vi ikke den første løg. Ja, Mark. Åh! Sæt den ned. Skal vi sætte den? Det lyder også lidt bakkevogn. Skuret holder. Bærebjælken knækkede sig. Ja, man skal ikke løfte ret langt ude. Men vi har et stort brød. Tror du, det er nok med en? Tror du, det er nok? Se, Auguste, vi flytter hele huset. Stille og roligt. Vi går lige herover og gæster og kigger. Kom, du kan sidde her hos mig. Kom, skat. Kom, skat. Kom, stå her hos mig. Jeg passer på dig. Kom. De har helt styr på det. Ja. De er så seje, de løfter. Hun kommer lige lidt. Se. Hun løfter det.